Vinnie, hvad laver du her? Nå, må man nu ikke engang komme forbi og sige hej til sin egen lille søster? Nej, helst ikke. Nå, det er vel også blevet forbudt, hva'? Trine går til psykolog. Til psykolog? Ja, psykolog. P-S-Y-K-O-L-O-G. Og så op med at gå hele alfabetet igennem for mig, Vinnie. Altså, hvorfor skulle hun gå til psykolog? Hun har jo mig. Ansvaret ligger jo ikke hos hendes far. Han har jo aldrig mødt. Altså, hvorfor skal du rive op i alting, Vinnie? Nej, hvorfor skal du rive op i alting? Ja, nu minder du om mor. Nej, jeg gør det ej. Jeg minder ikke om mor. Hun var grov, og hun var dominerende, og hun var streng. Vinnie, minder jeg om mor, Vinnie? Nej. Nej. Så fortæl mig, hvilken psykolog hun går hos. Vinnie. Hvilken psykolog går hun hos, Vinnie? Hvad mærker du, når vi taler om din datter? Kæmpe. Kæmpe. Kæmpe stor sorg. Og ingen børnebørn. Vil du gerne have børnebørn? Ja, det vil jeg. Hvor gammel er din datter da? Og hun er ung. Hun er 49. Ja, så er den selvfølgelig ung. Ja, hun er vel på vej ind i overgangsalderen. Hvad siger du? Okay, sådan. Nivet jord. Okay.